Fine Grosbøl, hvorfor stiller du op til kommunalvalget igen? Det gør jeg, fordi kommunalpolitik handler jo om mine børns hverdag, det handler om min hverdag, det handler om Bornholmernes hverdag, og derfor jeg vil godt være med til at gøre Bornholm til en endnu bedre ø at bo på. Jeg synes, vi har en fantastisk ø. Jeg synes, det er et stort privilegie at bo her, men jeg synes også, der er nogle ting, som vi godt kan være med til at gøre bedre, og det er det, jeg gerne vil. Men er det så det, der er drivkraften for dig, når du engagerer dig i politik? Jamen det er det. Altså drivkraften i politik er jo netop at gøre ting bedre. Det er jo så op til vælgerne at synes at, eller at mene, om vi gør det bedre, men det er jo det, der er drivkraften, at jeg er nogle ting i samfundet, som jeg synes, der skal gøres bedre. Hvis du bliver valgt ind i kommunalbestyrelsen, hvad vil du så særligt kæmpe for? Jamen, så vil jeg har nogle helt konkrete områder. Jeg har beskæftigelsesområdet. Vi ser i øjeblikket, at flere og flere bornholmere bliver arbejdsløse. Og det skal vi gøre meget mere aktivt som kommune. Vi skal ind og lave anlæg, så vi kan stimulere det offentlige byggeri, så vi kan få sat gang i beskæftigelsen igen. Vi skal ind og uddanne vores arbejdsstyrke, sådan så at de har de kompetencer og de uddannelser, de har brug for, når at opsvinget vender igen. Og det er altså kommunen, der har et stort ansvar for at gøre det, og det vil jeg meget gerne være ind og gøre. Så. Har du andre? Jamen, så synes jeg på hele ældreområdet, at der kunne altså også godt trænge til, at der kommer nogle nye tanker ind i ældreområdet. Jeg synes, at vi har et ældreområde, som i meget lang tid har været styret af en økonomisk tankegang, hvor man har set nogle forslag, som var præg af, at det er økonomien, der er i højsæde, og måske ikke så meget tanken på, at der sidder faktisk et ældre medmenneske ude i den anden ende, som har brug for hjælp. Vi kunne godt tænke os, at vi kunne gøre tingene lidt mere frigjort af skemaer, lidt mere frigjort af sådan meget tidspresset hverdag. Og derfor har vi helt konkret jo lagt op til, at vi prøver at lave nogle forsøg med nogle områder, hvor vores medarbejdere i større grad får indflydelse på deres arbejde, og hvor den ældre borger får større indflydelse på, hvad det er for et arbejde, de gerne vil have, eller hvad det er for en hjælp, de gerne vil have med. Og sådan nogle tanker kunne vi godt tænke os at gøre endnu mere af, fordi der er mange steder på ældreområdet, hvor jeg synes, at det er mærkeligt, at vi ikke tager mere sådan menneskelig hensyn. Et andet helt konkret eksempel er, at jeg synes, det er mærkeligt, at vi på vores plejehjem ikke laver maden på plejehjemmene, sådan så der er en duft af mad på plejehjem. Jeg synes, det må være mærkeligt som ældre menneske ikke at kunne dufte maden, når den bliver lavet, men i stedet for at få en foliebakke ind, som man kan sætte i sin mikrobølgeovn. I det nye plejehjemsbyggeri, som vi jo også er med i, der lægger vi netop op til, at der skal laves mad på afdelingerne, sådan så man igen kan bruge sine sanser som ældre menneske. Og det er sådan nogle helt konkrete ting, som vi arbejder med. Det vil gerne gøre meget mere. Det lyder som om, at du vil lægge flere beslutninger ud til de enkelte borgere. Jamen altså, vi har jo i hele vores arbejde, lige siden vi dannede regionskommunen, gået ud fra den holdning, at det er medarbejderne, der ved, hvordan hverdagen ser ud ude de enkelte steder. Og derfor vil vi meget gerne inddrage dem i meget højere grad, end de bliver i dag. Vores styreform lægger op til det, men vi kan blive meget bedre til at gøre det. Altså i forhold til plejehjemsstrukturen har vi jo netop prøvet at brede hele det arbejde ud, så vi kunne hele planlægningsarbejdet også fik de her faglige input. Og det synes jeg er enormt vigtigt. Og det er også det, vi lægger op til i døgnplejen, når vi gør det. Her til sidst, kan du fortælle lidt om, hvem du er? Jamen, jeg er 33 år. Jeg er uddannet fra Københavns Universitet i historie og samfundsfag og underviser i dag på Bornholms Gymnasium. Fantastisk job. Jeg har lov til at arbejde med unge mennesker. Jeg har lov til at arbejde på en arbejdsplads, der sprudler. Så det er et rigtig dejligt job at være med til at præge nogle unge mennesker. Derudover så er jeg gift, og jeg har 3 børn i alderen 2-8 år. Og så bor jeg i Pedersker sammen med min familie. Ja, men held og lykke med valgkampen. Tak skal du have.